Hvis en anden var mig, kunne det godt være dig, der var mig, hvis jeg ikke var mig. Det er klart, det er rart, jeg gik hen i en fart og blev ental i første person. Det er trist for en hver, som har fødselsbesvær, som går rundt, og jeg slet ikke er nogen. Der er nogen, som har glemt, hvem de var, skønt de er, og det var, da de kom. For de kom, da de blev, hvad de var, og de var, hvad de blev, hvis man vender det om. Men hvis nogen er hende, og hende er den, som er ufødt og altså fortabt, kan han ikke så godt kræve livet igen, da han hverken er til eller skabt. Jeg er glad, jeg er mig, for hvis ingen var mig, var det slet ikke mig, der var glad. Og hvis ingen var glad for at være, som jeg var, det trist, men jeg ved ikke hvad. Men så fremt man bliver født som en brik i et spil, og hvor herre tager fat på en leje, hvor han spørger, hvad man synes, man bør være og vil. Er det klart, jeg vil helst være mig? Det var vel nok dejligt, hva'? Ja. Og det er sådan helt ærgerligt, at jeg skulle sige det, når nu vi lige har den her gode smag af jeres vidunderlige optræden nu. Men der er en koncert inden den 4. juni, bare med en helt anden kunstner. Det er nemlig Amalie Malling. Det er også kl. 15, og så vidt jeg husker, så var det nogle Mozarts... A-mål. Ja, hvad var den her? Og Kurtak. Ungarsk nulevende komponist. Så slutter vi af med Schumann. Så det bliver rigtig spændende. Det er et program, som Amalie Malling tager videre til Aarhus med dagen efter. Og prisen er det samme som i dag, og samme tid og så videre. Så jeg håber at se mig igen her den 4. juni. Tak for det. Juni. 4. 6. Ja. Tak fordi I kom, og kom godt ind. Jeg er sikker på, at I alle sammen snart over, at jeg kommer til altså senere. Det er eneste gang. Jeg kan godt vælge noget mere din smag næste år. Ikke kun det, måske lidt indvendigt.